Det er jo så ulovligt. Bare roligt, de snart væk. Blondie bærer kære af dem i morgen til min shabab. Det ser ud til, du godt kan lide det. Shabab, du tjener 80.000 i måneden. Hvad skal jeg? Du står bare og kigger. Du bare ud. Man ser shabab sidde og kigge, imens Blondie man ser ham. Jeg får bare billeder i mit hoved, hvordan det her ser ud, og så kan jeg ikke lade være med at grine. Egentlig har du kun selv 70.000. 70.000. Okay. 70.000. Morgen, du skal ikke grine. Jeg griner på grund af dig. Prøv at vente om. Okay. Det er det altså fucking vildt. Vi har forfulgt din indkøb den sidste måned. Åh, det kunne du bare have sagt. Men jeg skal lige have billedet ud af dig, hvor du sådan står og masserer mig, og det bare ser helt fucked ud. Jeg skal lige... Okay, hvad var det, jeg skulle sige? Åh, det kunne du bare have sagt. Hmm. Ja, faktisk fint. Faktisk, det er slet ikke godt, men det er fint. Har du også støttet voldsdømte forbrydere? Dem er der fandme heller ikke nogen, der støtter. Dem er der heller ikke nogen, der støtter. Okay, fandme. Dem er der fandme heller ikke nogen, der støtter. Hvad laver I? Det er faktisk sjovt nok, det der. Weed. Ej, er det ikke det, du kalder dine planter? Så prøver du at sige, ej, det er jo det, du kalder dine planter. Og hvad skal jeg sige? Kigger bare. Bare sådan ud, lige ud. Det er jo det, du kalder dine planter. Ja. Og jeg ignorerer bare, eller hvad? Ja. Okay. Ej, er det ikke det, du kalder... Slår du en brud, eller? Nej. Ja. Og dig? Nej, jeg slår ikke en brud. Jeg bliver aldrig færdig med det. Jeg sveder, mand. Okay, jeg sveder også. Du kom bare for at give mig din pung og din nøgler til din Lamborghini. Du kom bare for at give mig din pung og din nøgle til din Lamborghini. Jeg hænder lige hurtigt. Bare lave reaktioner. Bare kig. Bare kig sådan? Ja. Okay.